prøvet det en enkelt gang. Ja. Det er også et par år siden. Minus 4 grader. Det kan et eller andet. Amager Fælled. Og så til nytår sådan der, købe en god Morgenmad med sådan et eller andet. drengene. Vi lavede... Velkommen. Nytår lavede vi... Ja. Nå, så er vi i gang. Jeg vil gerne lige have vippet den der. Jeg kan lige bare lige løfte den her. Tja. Kommer. Satan. Au. Så har du der. Jeg tænker, han skal have lidt mindre forbrug. Ja, de sidder bare instantly fast, når vi... Så er der snevejr, den sådan. Ja, så er det ikke. Vi skal have den der pløk i. Perfekt, mand. Næsten bacon. Grøderne bulrer. Det bimler og bamler. Det bimler og bamler, og Søren Pind kommer ridende på en stor hest. Søren Pind og alle de andre. Kongerne, greverne, baronerne og Søren Pind. Jo, det er sådan, han siger det. Det kunne også være det der med varme en sten op, lægge stenen, og så vende stenen, og så... Varme en sten op. Det lyder utopisk i det her vejr. Det er vejr. mere bare fordi, jeg er bange for, at det flækker sådan der på midt. Skal vi teste med et stykke? Vi tester sgu med et stykke. Jeg tror også, jeg skal hjem og afrime fryseren. Det er jo et perfekt tidspunkt at gøre det. Det var bare slet ikke det, jeg havde forestillet mig, du skulle sige at sige. Hjem og have et varmt bad, hjem og have... Ja, men det er et perfekt tidspunkt jo, fordi du kan jo sætte alt lort, der ligger nede i fryseren. Det kan du bare sætte ud på altanen. Så kan du bare... Er det rigtigt? Jamen, det er perfekt. Det er et ideelt tidspunkt. Bacon heaven. Er der nogen, der har en knife? Der ligger en knife lige der. Vi skal bare lige have åbnet den her, så skal vi også lige have åbnet en anden pose. Og tomat, den der. Det er ikke fordi, jeg har kommet tomatekstrakt ned i. Nej, Den der. Det er fordi, jeg var i Willis på vej hjem, og så har fra jul på Bornholm. De er jo skide gode til sådan noget brygkaffe, stempelkandekaffe i Sverige. Det synes jeg, der har de sgu noget godt noget. Jeg kan godt lide, jeg har kaffe, jeg er afhængig, men Det er ikke det samme som at sætte pris på. nej, jeg er ikke sådan, jeg er ikke noget der. Sådan, sådan en lakabre-fyr. Der er ikke gået diamant i den. Men altså, det er da fedt. Det er fedt. Fuck, det var fedt. Så er der sgu røre, ikke? Kæft, der går mig hurtigt sådan... frost, eller sådan lidt... Altså, der er også bare is i alt vandet. Sådan. Tada! Hvad kalder vi den her ret? Det er meget... Jeg tror bare, det hedder æg og bacon. Det er en god røre, ikke det der? Den er våd. Ja. Tak. Den er cheesy. Er det en cheesy egg? Det er ligesom alle fitnessindfødserne, der laver cremet ret. Må jeg være min gaffel til gengæld? Den dag er... Hvordan lagde jeg den? Jeg bliver lidt ked af det, hvis du spiller min eneste gaffel. Det var jeg godt sige. Der var den. I foran mig. Ja, måske lige noget, et eller andet kætter til, ikke? Chili kætter. Det her. Det går meget godt. Nej. Munden derovre. Ej, hvor er det koldt at holde på det her aluminiumstel. Ja.
fingre, mand. Åh, helvede. Tænker vi, der er en skraldespand oppe i det der naturcenter. Tror vi ikke det? Det må der være. Er det min lygte, den her? Yes. Uret tjekker. Hjertet banker. Nå, banker. Banker. Hvad siger han? Hjertet banker. Banker. Hele verden der på staden. Gør dog noget. Lev for livet. Elsk natten. Gør dog noget. Nu pakker jeg den her sammen. Gør du bare. Hvad Ja, jeg kiggede også på den før. Hvad fanden? Jeg pakker. Hvad siger der? Ja. Thanks. Gør dog noget, elsk hinanden, uanset hvad. Jeg mangler et par luffer herovre. Nej, det skal være det her. Har vi tjekket ind i shelteret? Alt er... Der ikke et eller andet, ligger ikke et eller andet rod. Ja, især i sneder. Der er et eller andet. Der er noget normalt, vi står over. For Se og Hør. Og så er der hans spanske fotograf. Nok hvis du skal sige sådan noget antropologisk omkring, hvordan andre mennesker lever, og måske forvente dit verdenssyn og sådan noget. Omkring. Du bliver nok en optaget eventyrenes klub for at sove i en shelter på kalven. Nej, nemlig. At lade mig optage i reserven, og så sende mig på nogle kurser. Men ham overlægen, der stod for det, han var sådan, jeg har lige haft en medicinstudent i reserven før. Du skal være militærlæge, før vi kan bruge dig til noget som helst. Det kan da godt være, du skal være militærlæge. Det kan sgu godt være, jeg skal være militærlæge. Altså, krigen kommer jo. Fandme svært at gøre med fuldstændig vanvittigt frosne fingre, det her. Som en Instagram-side, hvor det ligger noget somi-content op. Skyttegraven. Det er et godt tegn. Det er virkelig bare et tegn på, at de er gode mod naturen. Ja. Nå, men det går også på vejen. Det går også på vejen, hvad hedder det, derud-agtigt. Det er der jo ikke nogen, der ved. Nej, det er rigtigt.